Det er meget vigtigt, at vi som kollegaer i driftsområderne støtter op om hinanden, og vi bakker hinanden op i vores hverdag, sådan så vi løfter i flok. Det er det, der har størst betydning. Jeg hedder Jan Andersen, og jeg er ejendomsmester. Jeg er jo stolt over at arbejde i Civica, fordi at jeg kan jo få lov til at lede min egen afdeling. Og har jeg for eksempel en idé, som indebærer en økonomisk udgift, jamen så kan jeg jo faktisk tage direkte kontakt til min inspektør, og så kan vi afklare den ret hurtigt. Jeg kan også få lov til at sætte mit præg på mine medarbejdere, jeg har i afdelingen. Og det gør rigtig meget ved mig, at jeg kan være en del af deres arbejdsdage også. Jeg hedder Patrick Sipper Hansen. Jeg arbejder som ejendomsfunktionær. Jeg har kun været her hele år, men jeg synes virkelig, at mine kollegaer har taget godt imod mig. Jeg føler mig virkelig hjemme her på en mærkelig måde. Jeg kan godt lide, at jeg ikke ved, hvad jeg møder op til hver dag. Altså, vi kan tage space på hinanden, vi kan have det mega sjovt i arbejdstid. Mit navn det er Jon, og jeg arbejder som inspektør i vores driftafdeling. Jeg tror, at Civica har en høj anciennitet, fordi at folk er glade for at være her. Der bliver ved med at være noget interessant, og man bliver hele tiden udfordret. Hvis ikke hver dag, så næsten hver dag har vi en god historie eller en sjov anekdote. Et eller andet, der lige løfter stemningen. Vi er gode til at holde fødderne på jorden og se hinanden i øjenhøjde, uanset hvilken rolle man egentlig har i Civica. Det er med til at løfte moralen og arbejdsdagen.